Det er i dag torsdag den 7. februar. Jeg er i dag på arbejde på Møllebo i Lyngby, og der er fest i anledning af, at Møllebo har været plejehjem i 26 år. Først er der middag for personalet og beboerne, og senere kommer den kendte sanger Dario Campeotto og underholder. Som skabte alt på jord, skabte vel også svigermor. Og så vildt svin, marken smurt, fjerkræer, fisk, og sødt og surt. Tror de, at al den ting er brud, blot for at visne på sin rod? Nej, for at skabe kraft og mod, skabningens stolte herre. Når kød og blod i overflod, gavmildes mennesker blev bordets glæde givet. Til evig tid er din hellig pligt at elske livet. Var det sådan mere? Jeg er helt nervøs. Det er så godt, at det er så godt. Det er så godt, at det er så godt.
Hvorfor sjov skal jeg gå ind til at sige, at du ikke kan sige, at der er sådan en køkken eller sådan noget? Det er sgu lige meget. På dette tidspunkt i år 2002 fik Møllebo ofte besøg af min gamle lærermester Levi Bæk, organisten fra Sorgfri Kirke. Han kom til tider forbi om aftenen og spillede salmer og klassisk musik for nogle af de ældre.